Hold hånden over ham, Gud. Jeg får ham til at holde sig væk. Det er nu, du for alvor skal bevise dit kald. Jeg er klar. Min far ville have været glad for, at alle pengene går til klostret. Søstren, er det evige liv? Det er Erik. Jeg skal tale med Silje Møller. Er den ikke flot? Søster Alma, du har en gæst. Skal du giftes med Jesus? Hvad er det, du vil? Jeg har givet pengene til klostret. Det er også mine penge. Jeg kan ikke gøre for, at far har lavet testamente på den måde. Jamen, jeg ved ikke, du lader bror. Det er hendes bror. Det er mærkeligt, ikke? Man kan blive så forskellig, når man er søskende. Så kom Isak. Vores lillebror. Kan vi ikke snakke om det? Jeg har brug for, at vi taler om det. Du ikke, det kan vi. Jeg bad dig om at komme Erik i møde. Det virker, som om du gør det modsatte. Jeg bedte for dig hver eneste dag. Det er fandme sødt af dig, at du lige tænkte på mig, da jeg lige fik Gud til at fikse den for dig, når du ikke selv kunne være der. Jeg bliver alvorligt bekymret for, om du er klar. Silje! Hvad skal jeg gøre?